Mit navn er Hanne Ravn Hermansen. Jeg er billedkunstner. Jeg er uddannet på Danmarks Designskole og på Arkitektskolen i Aarhus og København. Og ellers har jeg taget løbende kurser i ind- og udland. Og jeg bor i København. Jeg har mit atelier her på Østerbro. Det er her, jeg arbejder. Det er her, jeg går over efter at have spist morgenmad og er hele dagen. Og udvikler mine projekter og nye ting. Og det her, det er mit frirum, hvor jeg kan arbejde med kunsten og det univers, som jeg synes er rigtig vigtigt. På Statens Museum for Kunst, der er vi 10 billedkunstnere, som arbejder sammen om at lave workshop med børn og voksne og teambuilding. Og det er meget inspirerende, fordi man så udvikler idéer sammen med andre kunstnere. Og det er et spændende rum at være i, og det er spændende at være med til at udvikle børns kreativitet, og voksne på den sags skyld også. Jeg elsker at rejse, og bliver meget inspireret, og altid når jeg er ude at rejse, så finder jeg på nogle nye ting og temaer, som jeg bringer med tilbage og arbejder ind i mine billeder. Så man kan godt sige, at mine billeder er samlet eller sat sammen af mange ting, som jeg finder og bruger på en ny måde. Og jeg arbejder meget i temaer med mine billeder. Og ja, dem kan man se flere af på min hjemmeside.